Okay, så starter vi. Oh my gosh. Hold tuk. Hold tuk. Hold tuk. Hold tuk. Hold buk. Hold buk. Hvis du siger det en gang til, så skal jeg fandme bare lige slippe din hjerte. Wow, han var hurtigt død. Hey, kan man æde ham? Baby. Altså, nu du skal sige det der. Nu skal du lige lave en hverdag. Okay, du skal spise dine nudler, og du skal ikke forstyrre ham derovre. Ja, det dør allerede. Fordi det er nu er det der, hvor han forsvinder.